Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang UIG-samling. Ja, hej. Vi skal, på vores program i dag, der har vi nogle forskellige ting. Vi skal snakke om noget multiforestilling, vi skal snakke om noget studieretningsvalg, vi skal snakke om SAP, så kommer der også noget sundhedstjek, tror jeg. Det gør der, og så skal vi høre om noget af vores koncept En Verden Udenfor, og så skal vi høre om det nye der hedder 130 timers puljen. Ja. Og så skal vi selvfølgelig slutte af med en gang OEG-quiz. Yes, men nu skal vi lige over til vores værter, for de har lige tænkt sig at introducere sig selv. Og velkommen til samlingen. Mit navn det er Mads. Og mit navn det er Petrine. Vi er jeres værter i dag. Og så vil vi egentlig ikke rigtig sige så meget mere, end at vi håber, I kommer til at nyde dagens samling. Så nu skal vi videre til Matthew og Michaela. Yes. Nu skal vi lige annoncere sidste gangs vinder af OEG-quizzen, og det er... Magnus Nielsen. Du kan hente din præmie. Du får forresten alt det her. En god pusle, ikke? Ja. Du kan hente din præmie op i administrationen. Ja. Yes. Men nu skal vi lige se et indslag omkring vores multiforestilling fra sidste år. Der er lige et hurtigt klip fra en af scenerne derfra. Så se med. Jeg glemmer min sindtro, og vækkes af urolige tanker. Mærker kun mit hjerte hamrer. Hvor nu tænker, vi er venner, og aldrig mere end det. Så siger vi mange tak. Og som sagt, så var det lige et lille klip fra en af de forskellige scener fra sidste år af. Ja, og så er der lidt info også omkring multiforestillingen for jer og dem, som er lidt interesseret i det. Og temaet for multiforestillingen, det kommer til at være mad på mange måder. Og der vil altså være et infomøde i spisepausen den 1. oktober. Så tag derhen, hvis I har lyst til at høre mere om det. Og så vil der den 3. oktober være audition for jer, der kan prøve lidt af med dans og skuespil og musik. Ja, og ellers så bliver der lagt øveplan op på lektion. Ja. Så der kan man altid se efter der. Ja, men nu skal vi så lige til et interview omkring studieretningsvalg. Så værsgo. Hej og velkommen til Vibeke nede for administrationen. Du tak. Sidder her jo i dag, fordi at lige om lidt er tid til, at førstegærende, de skal ud i deres rigtige klasser. Men ja. De skal vælge deres studieretninger. Ja. Hvornår foregår det? Der er frist for valg af studieretninger fredag den 5. oktober, ja. Og vi åbner op for, at de kan begynde at vælge i overmorgen, altså på torsdag. Så man har lidt over en uge til at få afgivet sine ønsker. Og det er virkelig, virkelig vigtigt, at man overholder den tidsfrist, så vi kan komme i gang med at lave fordelingen af de klasser, de skal gå i efter grundforløbet. Hvordan vælger man så en studieretning? Var det inde på Lektio, eller hvor er det, man gør det? Det foregår inde på Lektio. Der åbner simpelthen et link op på ens forside af Lektio. Og så vil man få mulighed for at vælge en første prioritet af studieretning og et alternativt ønske. Okay. Og helt generelt så giver det sig selv med de fleste studieretninger. Men der er lige noget særligt omkring den studieretning, der handler om samfundsfag og engelsk. Og ja. Det er jo fordi, det er en af de meget populære studieretninger. Okay. Hvor vi tit laver flere klasser, og der er det vigtigt, at man nede i noten skriver, hvis man er særlig interesseret i en bestemt variant af den studieretning, der handler om okay. samfundsfag eller engelsk. Så vi ligesom kan fordele efter, om man er særlig interesseret i den journalistiske med retorik eller en af de andre særlige emneområder inden for den studieretning. Ja. Kan man så være sikker på at få opfyldt sit ønske i forhold til studieretningen? Nej, det kan man ikke. Det er et ønske, og det er også derfor, at det er meget, meget vigtigt, at man skriver et alternativt ønske. Okay, ja. Og det er, vi gør os meget umage for at opfylde første prioritet ønsket eller alternativ ønsket. Hvis det ikke kan lade sig gøre for os, så kontakter vi de elever, som er i den uheldige situation. Det vil jeg regner med, at det er meget, meget få. Det var det i hvert fald sidste år. Så vi gør os umage, men første prioritet. Men man kan altså også godt havne på sin anden prioritet okay. studieretning. Så det er i hvert fald en af de vigtige ting, man skal tænke over, når man ligesom skal vælge sin studieretning? Ja, det skal man. Ja. Når man skal ikke skrive en anden prioritet, bare fordi man ikke lige ved, hvad man ellers skulle vælge. Den anden prioritet, man skriver, den tager vi lige så alvorligt som den første prioritet, man skriver. Ja. Er der ellers andre vigtige ting, man skal tænke på, når man skal til at vælge sin studieretning? Ja, det synes jeg. Det er lang tid, man skal gå på den her studieretning, og de der fag, de fylder meget i ens hverdag. Mm. Så det er vigtigt, at man vælger efter
interesse. Man skal vælge efter det, der motiverer en. Man har selvfølgelig også blikket rettet på, hvad vil jeg måske gerne bagefter. Mm. Men det skal være noget, som motiverer en i den daglige undervisning. Lynhurtigt, inden vi slutter. Så hvornår bliver de nye klasser så offentliggjort? Det tænker jeg også, der er mange, der gerne vil vide. Vi satser på at gøre det inden efterårsferien. Okay. Torsdag eller fredag inden efterårsferien. Okay, super. Tusind tak til dig, Vibeke. Nu skal vi videre til Michaela og Matthew. Tusind tak for interviewet. Jeg håber, at I først skal, at I har fået lidt mere klarhed over, hvordan det hele fungerer, og hvordan I skal gøre. Så. Jeg har en lille spørgsmål. Hvordan valgte du din studieretning? Jamen altså, jeg kom faktisk ind på psykologilinjen, som var min anden prioritet. Og så fik jeg så at vide et par dage efter, at der var plads på medielinjen, som jeg faktisk gerne vil ind på. Og så kom jeg ind på den et par dage efter. Så det er jo det. Ja. Der kan godt ske lidt. Det er der også mulighed for. Men nu skal vi lige se et lille, eller vi skal lige vidne et lille interview omkring SRP. Ja. Og velkommen til dig, Alfie, som gik i 3.G sidste år. Ja. Vi skal snakke nu om SRP, så først og fremmest skal vi fortælle eleverne på skolen, hvad SRP egentlig er. SRP er jo studieretningsprojektet, som er den her tværfaglige opgave, som 3.G'erne skal skrive her til december, hvor de har 2 uger til bare 14 af. Har du ligesom nogle gode råd til valg, eller til sådan emnevalg? Altså helt klart vælge noget, som du selv synes er interessant. Lad være med at vælge et eller andet, som er alt for udfordrende for, at du kan imponere din lærer. Vælg noget, som du synes er spændende, og som du kan se dig selv læse om og skrive om i 2 uger. Ja. Hvorfor er det så vigtigt lige præcis at vælge noget, der interesserer lige præcis en selv? Det er selvfølgelig vigtigt, fordi det er en større opgave, så der er jo klart en masse ting, der skal gås i dybden med. Så det er vigtigt, at du er interesseret i det, du skriver om, og bare synes, det er fedt. Du var i gang sidste år, men hvordan strukturerede du din tid? Jeg lavede jo den dumme fejl, at jeg brugte en uge på simpelthen bare at køre mig selv op og panik. Og man skal bare huske på, at du skal jo ikke finde kuren mod kræft. Du skal bare skrive en opgave. Så jeg tog mig sammen den sidste uge og fik ligesom skrevet igennem. Og fik skrevet den og blev færdig og fik afleveret. Hvad synes du ligesom, du gjorde var godt, og hvad synes du, der var mindre godt, som du vil råde andre til at undgå? Jeg var tidligt ude med at finde bøger og hjemmesider og artikler, som gjorde, at jeg bedre kunne strukturere min tid og ligesom vide, hvad det var, jeg skulle skrive og få etableret en ramme omkring min opgave. Det dårlige er måske, at jeg var lidt for nem at logge i byen og sådan nogle ting. Det skal man selvfølgelig passe på med. Jo. Her til sidst, hvis du skulle give 3 gode råd til nogen, som der måske kommer ud, hvor de ikke kan bunde i forhold til deres opgave, hvad skulle det så være? Jamen altså klart, være tidligt ude og ligesom find dine ting og find ud af, hvad du vil skrive om, og ligesom forberede en nogenlunde opgave, og ellers altså tage det stille og roligt, og måske finde noget inspiration fra andre SRP'er, uden selvfølgelig at snyde, fordi at det er en fantastisk følelse i sidste ende at få den afleveret, og uanset om det ender på et 10-tal eller et 12-tal, uanset hvad det er, så er det en fed følelse, det er klart. Tag det stille og roligt. Så mange tak til dig, og nu skal vi så videre til vores anchors. Så siger vi mange tak til Alfie. Ja. Nu skal vi over og se et lille indslag omkring både SRP og studievejledning. Studieretningsfag. Ja. Følg med. Vi skal jagte Jonas, og så skal vi snakke med SRP. Okay. Okay, lad os finde ud af det. Det er også tre minutter. Tredje gang, skal til at skrive SRP nu. Kan du ikke lige komme med nogle kolde facts på bordet? Hvad går det ud på, det her? Jamen, altså, det er jo studieretningsprojektet, og der kommer vejledere ud her på fredag. Og så, de bliver offentliggjort på fredag? Ja, det gør de. Og de vejledere skal man huske rigtig meget at bruge. De vejledningstimer, man nu får, det skal de nok få en masse at vide om. Det bliver lagt ind osv. Men de skal sørge for at komme til de her vejledninger, og de får også meget mere at vide om, at de skal skrive en synopse og så videre af deres vejledere. Du skrev selv SRP sidste år? Forrige år. Du skrev selv SRP forrige år. Kan du huske sådan følelsen af at skrive en SRP, og var du stresset på det tidspunkt? Altså, jeg synes ikke, det var super fedt at skrive SRP. Det tror jeg ikke, der er særlig mange, der gør. Men altså, det handler rigtig meget om at finde ud af, hvordan man skriver godt, hvornår på døgnet man skriver godt. Det kan være meget forskelligt, hvor man skal sidde henne, og man skal høre musik, og man ikke skal. Kan du dele din synopsis med mig? Nej, jeg tror faktisk heller ikke, jeg har den mere, desværre.
Jeg sidder her med Ali fra GF8, og Ali, du skal til at vælge din rigtige linjefag nu. Hvordan har du det med det? Jeg har det fint nok med det, altså. Jeg ved godt, hvad jeg skal vælge. Altså, jeg er ikke i tvivl i forhold til måske nogle andre. Og du har været på introtur med din klasse nu, og I har lært at kende hinanden i 3 måneder, men nu bliver I ligesom brudt op. Hvad synes du om det? Altså, det er selvfølgelig ærgerligt, fordi i vores klasse, der har vi det godt, også socialt, og det er selvfølgelig ærgerligt, at det sker, men altså, man holder jo stadig kontakt, når man ser hinanden på skolen. Og så er der også nogen, der vælger sammen. Hvordan har du det med at skrive SAP om det? Det har jeg ikke så godt med, tror jeg, sammen rigtig. Du ser det ikke som en slags julegave? Nej, jeg ser det med som straf, faktisk. Men det er for jeres eget bedste? Det er for vores eget bedste, men ønsker vi virkelig vores eget bedste? Det er det store spørgsmål. Du virker død indeni. Ja, det er jeg måske også. Det ved man ikke. Hvordan har du det med at skrive SRP? Jeg har det rigtig godt. Jeg glæder mig til at få skrevet en god opgave. Ja, hvilke forventninger har du til din SRP? Jeg vil rigtig gerne bestå. Porno? Prøv at filme en skærm. Film en skærm. Skal du lige se her pornofilm nu? Ja, bare ja. Det er måske det, du skal skrive om i din SRP. Vælg mediefag på dig. Og det er budskabet fra 3.i. Nu skal dine elever til at skrive SRP. Hvordan har du det med det? Hvordan jeg har det med det? Jeg har det godt med det. Fordi det er ikke dig, der skal skrive. Nej, men altså, SRP giver jo nogle muligheder for at kunne komme i dybden med nogle ting. Og hvis man synes, at det er kedeligt, så er det jo ens egen skyld. Fordi man burde jo selv være ansvarlig for at finde nogle fag og finde nogle emner, der er spændende. Og gør man ikke det, så er det jo ens egen skyld. Så jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé at lave SRP. Ja. Benjamin og Andreas. Benjamin, du skal til at skrive SRP lige om lidt. Hvordan er det? Det er nederen. Kan du uddybe? Det er bare, det er hårdt, altså, det tror jeg, det kommer til at blive. Der er meget arbejde, og man skal vælge fag hurtigt, hvor man ikke lige er klar på det. Du skal også til at skrive SRP nu, åbenbart. Hvordan har du med det? Jeg er enig. Enig, det er Benjamin, siger? Ja. Er du ked af det nu? Nej. Nej, det er fint. Det er bare en facade, eller? Ja. I need somebody. Er han okay? Jeg tror, han har det fint. Tak for det. Og til jer først, I skal nok glæde jer til at komme ud i jeres nye klasser og det hele. Og vi glæder os super meget til at skulle skrive SRP, jo. Ja. Ja. Men nu skal vi se et indslag, og så omkring sundhedstjek, og så bliver det efterfulgt af et interview omkring sundhedstjek også. Så følg med her nu. Din skole får besøg af sundhedstjek. I Sundhedstjek har du mulighed for at få en gratis samtale om din fysiske, psykiske eller seksuelle sundhed og trivsel. I Sundhedstjek møder du en psykolog og en sygeplejerske. Du kan blive målt og vejet og få tjekket din fedtprocent. Vi kan tale om resultaterne og hvordan du har det med dem. Måske synes du vejer for meget eller for lidt, eller at du har for få muskler. Det kan også være, at du bare er tilfreds. Vi kan tale om, hvordan du spiser og bevæger dig, og rådgive dig om, hvordan du kan lave nogle ændringer, hvis du ønsker det. Vi kan også tale om dit forhold til alkohol, stoffer og cigaretter, og hvordan du sover om natten. Husk, at det er helt frivilligt, at du vil tale om du vil måles og vejes. Din seksuelle sundhed er vigtig. Og skal du for eksempel tale om sex, grænser, prævention, kønssygdomme, menstruation, cyklus og homoseksualitet. Hvordan trives du i din hverdag? Har du det godt med skole, venner og familie? Føler du dig for eksempel nedtrykt, angst eller stresset? I Sundhedstjek kan vi hjælpe dig videre, hvis du har brug for hjælp til at trives bedre i din hverdag. Et sundhedstjek kan tage alt mellem 10 minutter og en time, afhængig af, hvad du ønsker at tale med os om. Vil du booke et sundhedstjek, så ring eller sms på telefonnummer 30 69 69 40 eller send en mail til sundhedstjek@suf.kk.dk. Vi har tavshedspligt, og det er muligt at være anonym. Og nu er vi så nået til et interview om sundhedstjek, og velkommen til dig, Mathilde. Tak skal du have. Først og fremmest kan du så fortælle, hvem I er, og hvad sundhedstjekket egentlig går ud på. Ja, det kan jeg. Jeg er sygeplejerske i Sundhedstjek, og
Vi er et lille team af psykologer og sygeplejersker, som laver det her sundhedstjek. Vi er en del af Center for Børn og Unges Sundhed i Københavns Kommune. Og vi arbejder med sundhed i forhold til børn og unge. Yes. Københavns Kommune har sådan en aftale om et partnerskab med blandt andet Ørestad Gymnasium, ligesom mange andre uddannelser her i Københavns Kommune, både gymnasie og erhvervsskoler, produktionsskoler og ungdomsskolen. Og det er vi så en del af det som sundhedstjek. Så ligesom, hvilke emner beskæftiger jeg med i forhold til eleverne med? Ja, man kan sige, at selve sundhedstjekket, det er jo en samtale med en psykolog og en sygeplejerske. Mm. Det er gratis, og man har netop mulighed for at tale om det, man selv har lyst til. Det kan være alt muligt i forhold til fysisk, psykisk eller seksuel sundhed og trivsel. Og jamen, vi taler om alle mulige forskellige ting. Vi taler om det, den enkelte elev har lyst til at tale om. Men det kan være sådan noget som søvn, det kan være rusmidler, det kan være, at man synes, man ryger for meget has, det kan være, at man synes, man tager for mange stoffer. Man føler sig måske lidt træt i løbet af dagen. Det kan være, at man føler sig stresset, presset. Ja. Jamen, det kan være alt muligt. Det kan være, at man synes, man vejer lidt for meget, eller vejer lidt for lidt. Ja. Eller hvis nu er det ligesom, hvis nu man har noget, som ligesom skal tjekkes op på, kan man så få det tjekket op på, eller opfølger I det? Ja, man kan sige, at sundhedstjek er en enkelt samtale, men der er mulighed for at få en opfølgende samtale hos os. Sundhedstjek foregår her på skolen. Men der er også mulighed for at komme ind på Vesterbro, hvor vi sidder, og der foregår den opfølgende samtale. Okay. Hvornår er det her sundhedstjek? Lige som sidste spørgsmål. Ja, vi kommer jævnligt herude på skolen. Det er med lidt forskellige intervaller, men der bliver altid lagt et opslag op på skolen, hvor der bliver informeret om, hvornår vi kommer. Så der kan man booke en tid ved at sende en sms eller sende os en mail. Og hvis man i den mellemliggende periode tænker, at jeg vil gerne have sådan et sundhedstjek, så kan man henvende sig og få en tid ind på Vesterbro. Fornemt. Og så vil jeg sige mange tak til dig, og så skal vi så videre til vores anchors. Så siger vi mange tak til... Nu skal vi over til vores koncept, som hedder En Verden Udenfor, som omhandler lidt omkring det her med 130 timers puljen. Så så med. Alle gymnasier i Danmark har sammen med den nye gymnasiereform indført det, vi kalder for 130 timers puljen. Helt simpelt så gælder det her om at opnå timer, som ikke er hverdagsundervisning, via de aktiviteter, som skolen tilbyder. Her på Ørestad Gymnasie har vi delt de her timer op i point. Du skal som minimum have 100 point, inden du går ud af 3.G, og det er altså et krav for at blive student. Her skal du henholdsvis opnå 30 point i 1.G, 40 point i 2.G og 30 point i 3.G igen. Der er både obligatoriske og frivillige aktiviteter, som kan hjælpe dig med at få de her point. En af de obligatoriske aktiviteter kunne for eksempel være OIG Games, mens en af de frivillige kunne være multiforestillingen eller matematik og saftevand. Vi er taget ind på strøget for at høre Københavns borgere omkring den her pulje. 5 minutter? Nej. Nå, okay. Undskyld. Har I 5 minutter? Nej, det er i orden. Det er i orden. Fedt. Ved I, hvad 130 timers puljen er? Nej, den har jeg ikke hørt om. Nej, aldrig. Nej. Nej. Nej, det ved jeg faktisk ikke. Nej. Nej, ikke rigtigt. Nej. Nej. Kender I til 130 timers pulje? Nej. Okay. Det er noget, der er kommet med den nye gymnasiereform. Og kort forklaret, så handler det om at opnå timer, som ikke er hverdagsundervisning, som man får via skolens aktiviteter. Det kan fx være sådan noget som idrætsdag. Det kan også være nogle frivillige ting som musicals og sprogkurser og sådan noget. Men i slutningen af 3.G, så skal man have opnået 130 timer. Forstår I det? Ja. Hvad synes I om det? Det er lidt nederen. Fordi hvis man ikke har lyst til at skulle lave de der ting, jo, hvis det skal være obligatorisk. Jeg synes, det er hyggeligt, hvis det er sådan nogle sjove ting, man skal. Sådan noget som musical og sådan noget, det er jo hyggeligt at være med. Ej, det gør lidt latterligt. Jeg synes, det er fint, ikke? Jeg synes, det er meget fair. Jeg synes ikke, det er så godt. Det er sådan, måske man er lidt tvunget til at gøre ting, sådan, man måske ikke har lyst til. Det er vel en måde at flytte timer over på noget, der er mere frivillig læring. Det vil jeg tro. Og det synes jeg er okay. Det synes jeg, det er fint nok, at eleverne får lov til at sådan bestemme lidt mere selv, hvad de skal lave, og de får lidt mere ansvarsbevidsthed, tror jeg også, ved at skulle vælge deres curriculum selv. Og ja, det synes jeg egentlig er en fin ting. Hvad så, hvis jeg siger til dig, at de her 130 timer, det er et krav at opnå for at blive student? Det synes jeg er okay. Jeg synes, det er okay, at man stiller lidt krav. Jeg synes, det er fint nok. Ja, det er jo noget pis. Ja, det er det jo. Det kommer an på, hvor mange point man får. Man skal ikke være tvunget til noget. Nej, altså
Hvis man kun har lyst til at studere matematik, så skal man jo gøre det. Sådan er det. Hvis man skal putte sig på nogle aktiviteter, som man ikke lige rigtig har lyst til, så er det lidt irriterende, fordi i forvejen fylder skolen virkelig meget af ens liv. Okay, det er måske lidt voldsomt at sige, det er et krav sådan direkte, men jeg synes, det fungerer meget godt at tage alle med, så der er ikke bare nogen, der ligesom sådan slet ikke er med i fællesskabet. Det hjælper måske sådan til at falde med, tænker jeg. Ja. Så siger vi mange tak for det fine interview. Jeg vidste faktisk heller ikke, hvad 130-puljen var. Nej, jeg vidste faktisk så, heller ikke før i dag, faktisk. Så. Men nu skal vi i hvert fald høre et interview, hvor der er en, der fortæller meget mere om det. Ses med. Jeg vil sige hej og velkommen til Mette Toftdal. Du er uddannelseschef, og du sidder her, fordi du ligesom skal uddybe lidt sådan der, og opklare lidt, hvad det er for noget, det her 130-reglen. Det blev forklaret lynhurtigt i det indslag for vores reportere. Men hvad tænker du er hensigten med at have sådan et her koncept eller sådan en her pulje? Det er noget, der blev indført med den nye gymnasiereform, så det gælder kun første og anden gerne, og ikke jer tredje gerne. Der er blevet taget 130 timer fra undervisningstiden og fordybelsestiden og lagt over i den her pulje. Så det skal ses som sådan en slags individuel tid for hver elev, som man kan bruge på og pleje nogle særlige talenter, man har, men man kan også bruge dem sådan mere fagligt på nogle områder, hvor man gerne vil blive bedre til nogle forskellige ting. Jeg tror, der er rigtig mange elever, der sidder derude og er rigtig nysgerrige, om man egentlig kan klare sig med de her obligatoriske de her obligatoriske point, fordi jeg ved jo, at man også får point for sådan noget som læselyst, men man kan også få point for sådan noget som for eksempel at deltage i multiforestillingen. Kan man klare sig med nok point, hvis man kun deltager i obligatoriske fag? Ja. Det er sådan, så første gerne skal optjene 30 point, anden gerne 40 point, og når anden gerne bliver tredje gear, så 30 point igen. Ja. Og på hver årgang er der lagt de her obligatoriske aktiviteter, læselyst og nogle skrivekurser i dansk og matematik, og derudover er der cirka 16 point på hver årgang, som man skal udfylde med nogle andre aktiviteter, enten faglige, eller som I laver samling, eller ved at deltage i multiforestillingen. Men det er ikke nok for eksempel at lave samling eller multiforestilling. Man skal finde på noget andet også. Okay. Og der kan det være, at jeres faglærer måske vil henvise jer til en bestemt aktivitet, som de mener kan forbedre jeres resultater. Okay, så hensigten er ikke at få elever til at blive presset ud i at lave sociale arrangementer. Det er ikke hensigten. Slet ikke. Det behøver man slet ikke. Man kan tjene sine point ved at deltage i samfundsfags skrivekamp, eller science skrivekamp, eller grammatikkurser, eller Cambridge engelsk. Der er mange forskellige ting. Og en oversigt over alle de her aktiviteter findes inde på det 130 timers site, og Emma hun linker til det på Facebook. Okay, så man skal melde sig til for ligesom at være en del af pointsystemet? Ja. Vi har gjort det sådan på Ørestad Gymnasium, at vi ligesom kører med to perioder. Mm. En fra grundforløbet og frem til vinterferien, og en fra vinterferien. Vi skal lige hurtigt slutte af, så sådan der, kan du opsummere hurtigt. Ja. Så skal man vælge sig ind på nogle aktiviteter i hver periode. Og det gør man ved en Google Form, som man modtager i sin mailbox en af de nærmeste dage. Super. Så hold øje med jeres mailbox, første gear og anden gear. Og nu vil vi sige tak til dig, Mette. Og så vil vi gå videre til Matthew og Michaela. Yes. Tusind tak for det. Vi skal huske at sige her på samlingen, at vi har et spørgeskema ude på lektion, som vi meget gerne vil have, I besvarer, fordi at, det er nogle spørgsmål omkring, hvordan det er, det fungerer på samlingen. Ja, om den, hvad vi gør godt, og hvad der forbedres og sådan noget. Så, men, så vil vi bare lige sige til jer i hvert fald. Men, så i hvert fald tak for os, og så skal vi lige over til Masse Petrine. Og nu er vi så nået til det sidste programmet, som er OEG-quizzen. Ja, og i dags OEG-quiz lyder: hvor mange forskellige studieretninger kan første G'erne vælge imellem? Er det enten A 10, B 13 eller C 16? Som altid kan I gå ind på Elevnyt og stemme, og så vil vi lige bare sige tak for i dag.